Hej alle sammen, og velkommen til nummer 2 video på den her søndag. Lige nu sidder vi bare og hygger. Vi venter lige på, at vores rengøringskone er færdig i den anden huset. Og så skal Malle og Fia kappet med det her farvede hår, fordi overskudsfarven skal helt klart vaskes ud. Så jeg tror, det er Malle, der starter med at tage kappet, og så kan Sofia gå ud og tage kappet bagefter. Lige nu sidder de og slapper af med is og deres iPad. Nå, du sidder ikke med din iPad. Vil du vise, hvad det er for en is, du spiser? Er den god? Må jeg lige låne låget engang? Jeg kan tage låget. Skal jeg bare se. Thomas og jeg, vi fik lov at smage lidt af Sofias is i går. Meget lidt, men vi fik lov at smage. Jeg har lavet med Mason. Jeg skal se. Peanut og cookies. Der er peanut og cookies i. Og så er der Oreo. Oreo, ja. Oreo. Den er god, er den, ikke? Er det ikke lige pas lige på, før jeg varm kaffe bag ved dig, Sofia? Nej, det har det ikke. Tak. Tak. Hvad skal du vise mig, Sofia? Ikke noget. Det er Mason. Ej, jeg zoomer lige på ham. Jeg skal se. Hvor er han cute. Jeg tager ham lige her. Ej, hvordan kunne du gøre det? Ej, han er jo helt røde tænder. Ej, er det en baby? Ovenover med store øjne, der brækker sig. Har du gjort ham til et lille monster? Og alligevel har du sat en høne på hans hoved, eller hvad der? En pelikan, eller hvad der? Og en unicorn på hans næse? Mor, det er pænt, hvad der skider på ham. Ej, ej, hvorfor du lavet det ved smukke Mason? Vores barnebarn Mason. Er det billede, du har taget Mason selv? Ja, så her bare visket baggrunden ud. Det er jo fra en af vores videoer. Nå, men du elsker jo Mason, ikke? Det er bare for sjovt, ikke? Ja. Ja. Ved du hvad, jeg tror også bare, Mason vil grine, hvis han så det. Det er, hvad jeg skal skrive til Michelle. Mason skal lige gå ind og se den her video. Ja. Og se, at Sofia laver et sjovt billede af Mason. Du er da en værre en. Åh, oh, sidder du der og svarer? Nå, men lige nu er Malle gået i bad. Og jeg har taget de her hundeis med ud til hundene. Og det er altså beregnet til hunden. Jeg havde selv ikke hørt om, før man kunne lave hundeis. Men det er det, og de kan faktisk spise pinden også. Jeg kan også se, der er sådan en hundepot, så det er beregnet til hunde. Kom. Sofia hygger, hvis du er i haven et sted. Hej Sofia. Hej. Vil du være med til at give hundene is? Ja. Vi har desværre kun 2 tilbage, så jeg tror bare lige, du skal holde en og lade dem slikke på den alle sammen. Vi kan jo ikke give 2 af hundene, så en, der ikke får. Hvis du tager en op, og så sidder på bænken og lader dem slikke på den. Hvordan får man den op? Du gør sådan her. Meget nemt. Må jeg hive den op? Ja, det er lidt svært med mig, når jeg har kameraet. Så sætter du dig bare på bænken. Må jeg se? Prøv at vente den op. Åh, ja, den er så fin. Og så kan de skiftes til at slikke på den. Nej, det er lige... Vi skal smage vandmelon. Kan I sit? Og så sit til dem. Sit. Så kan de skiftes til at smage sit. Kalle kan ikke lide det, tror jeg. Kan du lide det? Åh, det smager så dejligt. Åh, det smager så dejligt. De plejer altså godt at kunne lide det. Hvad? Er det dejligt? Ja. Må jeg prøve? Nej, det er altså til hunden, Sofia. Fluffy! Se, de stop, kan Mila. Godt lide det. Det er lige Fluffy. Ej, Mila, stop. Se, Fluffy vil rigtig gerne ja, smage Mila, den. Hun... Hvad siger hun til det? Det dufter godt. Men... Dufter vandmelon? Det gider ikke så meget. Det gider ikke have den. Skal jeg prøve? Skal jeg så bare lægge den ned? Jeg vil rigtig gerne lige prøve, Sofia. Må jeg prøve? Er det mere benet? Er det mere benet, I vil have? Ej, Carla, du kan ikke tage den helt. Vil du smage? Vil du smage, Fluffy? Du vil bare have benet. Nå, du kan da ikke rende. Ej! Hvad? Ej, nu har Carla taget den, så må vi lige tage den anden til jer. Nu har Carla stukket af med en, hva'? Nå. Han er god. Vil du smage, Fluffy? Ah, det er is. Det er is. Måske kan vi tage noget af isen af her. Se.
så en kan få noget af det her. Ja. Ja, lige et øjeblik. Jeg er ved at give hunden is. Ja. Fluffy. Ej, nu er Mille bare gået, eller Carla gået for den anden. Nu tager Fluffy den anden. Ej, nu tager Mille Fluffy. Ej, nej, nej. Nu har de taget den. Nå, Fluffy er løbet med den anden. Det må de vel selv lige finde ud af. Kan du se, at Fluffy har lagt sig derovre, Sofia? Jeg kan ikke rigtig se. Jo, hun har lagt sig herovre og hygger sig med den. Hun er gået for de andre hunde, så hun har den i fred. Hey, kom og Mille. Ej, nu bliver hun jagtet. Om Carla gider ikke spise den. Lige om lidt, så ligger der en is i græsset. Så kan Mille tage den. Jeg skal se, om Mille tager den. Ja, jeg skal se, om Mille tager Carlas. Det er også lidt synd for Mille, der ikke var flere. Åh, Mille, det er også synd. Man kan ikke gøre forskel. Hvad kan vi gøre? Nu tror jeg, at jeg tager den, så vi skiftes mellem Carla og Mille. Må jeg se dig, skat? Ja, se. Det var dejligt, ikke? I må skiftes lidt. Hov. Nej. Nu har du haft den lidt, ikke? Så er det Millas tur. Så må jeg lige skiftes lidt. Der var desværre kun 2 is. Så må jeg skiftes lidt. Hvor er du henne, Sofia? Ja. Så må I prøve at se, om I kan skiftes lidt, ikke? Hvor har du gjort af den? Godmorgen. Ja? Altså, grunden til, at jeg er over ved det der... Ja, over ved swimmingpoolen. På grund af det der sådan dækkerbriller. Men så så jeg, at det der fuglehus, der var der en sommerfugl, der så fast ældregangspind, så redde den lige ud. Åh, du godt menneske, skat. Der kom der i gang med at hænge mine sko. Nej, ikke når du taler sådan til mig. Bed om, ikke? Men du er et godt menneske. Du tænker altid på dyrene. Her, Sofia. Man kan lige se en gang, hvor der var et eller andet dyr nede på jorden. Nej, det var en sommerfugl. Så var der, så da vi gik, så var det, jeg var lidt, eller også var det en bi. Så var jeg lidt ked af, at vi ikke holdt den til siden, og så græd jeg. Ja, ej. Og så gik far tilbage. Åh, du er simpelthen så cute, skat. Jeg kunne også huske en anden gang, Sofia er så følt. Sofia er en meget følsom pige. Jeg tror faktisk, hun ligner mig lidt. Jeg har måske lidt beskidte hænder, den der hundis, men Sofia sagde engang til mig, mor, jeg græder faktisk, når jeg ser ældre mennesker med en stok, fordi jeg får så ondt af dem. Og så synes jeg bare var så sødt, at hun har sympati med ældre mennesker, og ja, hun er sgu skøn. Sofia, jo du er. Og du skal jo kappe her lige om lidt efter Malle. Det skal du. Vi lige få vasket overskuddet af den farve. Ej, ikke mod mig, Sofia. Hvis jeg har fået smadret mit kamera, vel skat? Skrig. Ej. Okay, men jeg skal lige være forberedt. Pas lige på tænderne, for den kan altså slå hårdt. Er du parat? Ja. Au, min arm. Jeg har jo lidt med skulderen. Okay, nu vil jeg ikke være med mere.